kommet her til Adong Silk. Det skulle være stedet, hvor man skal få skræddersyet sin jakke til, så nu går vi ind og tjekker det ud. Vi kommer tilbage igen. Der er lige gået et par timer. De er lige i gang med at færdiggøre de sidste detaljer ved at sy knapperne på, og så skal vi bare prøve tøjet. Nu har vi lige snakket med Susan her. Hun har arbejdet her i 10 år. Det er hende, der har skræddersyet vores jakkesæt. Hvad var det, vi skulle se? Vi skal se der, hvor de laver fabrics eller sådan. Ja, vi gør lige med. Vi bliver lige med. So, can you explain the steps from start to finish making these suits? Yes, so if you want to make in the suit, so we have you choose the material, take your measurement, and tailor will be cut the trapeze. Yeah. Yeah. So he will see the bodies on your picture. Yeah. He stand already, and he will look for the shoulder and the body. Yes, and he will cut. So this is the next step, the sewing. Next, for he will sewing for the lining inside and outside together. Okay. And we use half canvas inside. And finish one, he will iron. Example for the vest like that, he will iron. Just the final touch. Yeah. Så sidste step er, når de har lavet alt det, vil jeg skåre materialet ud og sy det sammen. Så syr de lige knappene på, man får lige lov at vælge ud fra nogle forskellige muligheder. Og så syr de det på her, og så sidst der bliver materialet tjekket igennem, at alt er som det skal være. Som jeg sagde før, så det sidste er de syr knapperne på, men bagefter så er der så står også hende her, så også lige at tjekke alle jakkerne igennem. Og hun ved lige præcis, som for hun har gjort det her i mange år, og hun kigger efter fejl, og at der er noget som helst, som der ikke er sådan, det skal være. Det er så det færdige produkt, det her. Efter 2,5 dag oppe i factory, så ja, man kan ikke brokke sig vel. Det er meget lidt.